Generalklausulen i markedsføringsloven betyder, at den omfatter al markedsføring under en formulering og skal forstås som lovens overordnede princip, som de andre love skal indtage op af. Grundet lovens bredde kan lovens betydning ændre sig i takt med samfundets udvikling. Loven lyder således. Erhvervsdrivende omfatter denne lov skal udvise god markedsføringsskik under hensyntagen til forbrugeren, erhvervsdrivende og almene samfundsinteresser. Her er det altså den gode markedsføringsskik og almene samfundsinteresser, der ændrer sig over tid. I denne film vil der blive forklaret paragraferne 13, 18 og 19, samt eksempler fra praksis. Derudover vil der blive kommet ind på sanktionerne for overtrædelse af disse love. Paragraf 18 i markedsføringsloven går ud på, at erhvervsdrivende ikke må bruge forretningskendetegn eller lignende, som ikke er deres, det vil sige logoer, navne eller lignende, som kan anvendes til at forveksle med andre virksomheder end den erhvervsdrivende. Og de må ikke benytte disse kendetegn for at fremkalde forveksling med andre virksomheder. Det skal være en forsætlig overtrædelse af dette, for det skal blive straffet med bøde, som der også vil blive kommet ind på i sanktionerne. Denne lov er lavet for at beskytte forbrugerne for at blive vildledt, samt erhvervsdrivende for at blive udnyttet konkurrencemæssigt. En tilføjelse til paragraf 18 er paragraf 5, der omhandler samme emne, nemlig at kopiere en konkurrencereklame. Sammenlignet reklame omfatter enhver reklame, som direkte eller indirekte henviser til en konkurrent eller til varer eller tjenesteydelser, som udbydes af en konkurrent. Sammenlignet reklame er tilladt efter denne lov, når sammenligningen ikke er vildledende, angår varer eller tjenesteydelser, der opfylder samme behov eller tjener samme formål, er objektiv og sammenligner en eller flere konkrete og relevante egenskaber, der kan dokumenteres og som er repræsentative for disse varer eller tjenesteydelser herunder prisen. Ikke skaber forveksling på markedet mellem annoncøren og en konkurrent eller mellem annoncørens og en konkurrents varemærker, firmanavne, andre kendetegn, varer eller tjenesteydelser. Ikke miskreditere eller nedvurdere en konkurrents varemærker, firmanavn, andre kendetegn, varer, tjenesteydelser, aktiviteter eller øvrige forhold. For produkter med oprindelsesbetegnelse i hvert enkelte tilfælde vedrører produkter med samme betegnelse. Ikke drage utilbørlig fordel af den anseelse, der er knyttet til en konkurrents varemærke, firmanavn eller andre kendetegn, eller konkurrerende produkters oprindelsesbetegnelser, og ikke fremstiller en vare eller tjenestydelse som en imitation eller en kopi af en vare eller tjenestydelse, der er dækket af et beskyttet varemærke eller firmanavn. Nu har vi et eksempel på netop dette, en virksomhed, som bliver anklaget for for at bruge deres navn fra en anden virksomhed, som dem fra programmet Monte Carlo på B3 vil forklare. Og så vil jeg forklare bagefter, hvordan dommen endte. Jensens Bøfhus har nu simpelthen valgt at gå i Sø- og Handelsretten, fordi de har brugt mange millioner kroner på at markedsføre det gode navn Jensens Bøfhus. Det gode navn, det er jo så også en subjektiv vurdering. Vi mener ikke, at andre restauranter skal kunne trække på den goodwill, vi har opnået. Jeg vil sige, at det her det bunder jo alt sammen i, at man mener, det er en fordel at kunne associere sig med Jensens Bøfhus. Jeg tror da ikke, det er en fordel for Jensens Fiskerestaurant, at der er en elendig restaurant, der hedder Jensens Bøfhus. Nej, der er vel nogen, der bliver afskrækket her, men Esben, ja. Det er jo spændende. Det er jo den nye McAllen-sag. Det er det jo. Det er jo faktisk fra Silkeborg McAllen. Og der var næsten lidt mere, der var måske lidt mere at komme efter i Mac. Det kan man sige, at det var også et lidt større firma. Her er det altså Jensens Bøfhus, som simpelthen er gået efter Jensens Fiskerestaurant. Og Jakob Jensen, som har fiskerestaurant, han har jo været ude til Nordjysk og sige, men vi har ret forskellige koncepter. Jeg kører hovedsageligt en fiskebuffet. De sælger bøffer. Allerede her. Og han siger, at han har drevet restauranten her i 12 år. De kunne sådan set bare henvende sig i den periode. Så påpeger han også det, at der er 268.000, der hedder Jensen, så han synes måske ikke rigtigt, at der er nogen, der har ret til det navn på en restaurant. Nej, jeg vil sige, han er jo, jeg tror ikke, det er tilsigtet, i hvert fald at lægge sig i slipstrømmen på det her proletariatets smash. Altså man kunne sige, havde han nu kaldt det Jakob Jensens Bøfhus, så havde der måske været derhen af, men det er en fiskerestaurant. Jensens Bøfhus, I skal... I indslaget pointerer Monte Carlo, at Jensens Fiskerestaurant ikke nødvendigvis opnår meget goodwill,
ved at associere sig med Jensens Bøfhus, hvilket selvfølgelig ikke var pointen med retssagen, da Jensens Bøfhus anklager Jensens Fiskerestaurant for at bruge forretningskendetegn og lignende, hvilket altså er navnet, som ikke tilkommer den med Jensens, men som de også pointerer i indslaget fra Jensens Fiskerestaurant, at der er rigtig mange danskere, der hedder Jensen, og derfor mener de, at Jensens Bøfhus har ret på det. Og det var faktisk også det, der var til grund til, at der ikke kom dom. Fordi Jensens Fiskerestaurant må godt hedde Jensens Fiskerestaurant. Og i dommen siger de, og jeg citerer, Jensen i sig selv er et særdeles udbrændt dansk efternavn, og at det ikke i sig selv er egnet til at adskille varer og tjenesteydelser. Så på grund af, at det er et meget udbredt navn, mente dommerne i Sø- og Handelsretten ikke, at der var tale om et særligt kendetegn, fordi at det er et meget udbredt dansk efternavn. Og det var så et eksempel på noget, der ikke blev dømt for paragraf 18, men det kunne det godt, hvis det havde været et andet, meget mindre efternavn. Fordi i sådan et tilfælde vil der have været højere grad af forveksling med de to erhvervsdrivende. Så er vi nået til paragraf 19 om forretningshemmeligheder. Den, der er tjeneste eller samarbejdsforhold virksomhed eller udfører et hverv for denne, må ikke på utilbørlig vis skaffe sig eller forsøge at skaffe sig kendskab til eller rådighed over virksomhedens erhvervshemmeligheder. Har den pågældende fået kendskab til eller fået rådighed over virksomhedens erhvervshemmeligheder på retmæssig måde, må den pågældende ikke ubeføjet viderebringe eller benytte sådanne hemmeligheder. Forbuddet det varer i 3 år efter tjenesteforholdets ophør, og finder tilsvarende anvendelse på andre personer, der har lovlig adgang til virksomheden. Den, der i anledning af udførelsen af arbejdet eller i øvrigt erhvervshøjmed er blevet betroet tekniske tegninger, beskrivelser og opskrifter, modeller eller lignende, må ikke ubeføjet benytte sådanne materialer eller sætte andre i stand hertil. Og erhvervsdrivende må ikke benytte en erhvervshemmelighed, så fremt kendskab til eller rådighed over den er opnået i strid med de ovennævnte bestemmelser. Denne lov er lavet for at beskytte den erhvervsdrivende. Et godt eksempel på en sag omkring misbrug af forretningshemmeligheder er en sag omhandlende Novo Nordisk og det franske selskab Flamel tilbage i 2004. Tvisten i sagen var, at Flamel anklagede Novo Nordisk for misbrug af særegne opskrifter på benyttelse af insulin til patienter. Det franske selskab krævede et større millionbeløb for at miste omsætning og indtjening på grund af Novo Nordisk unfair konkurrence. I denne sag er der altså først og fremmest tale om overtrædelse af markedsføringsloven, paragraf 19 stykke 4, omkring misbrug af betroet materiale. Men derudover er der altså også en overtrædelse af markedsføringsloven, paragraf 1, omkring overtrædelse af god markedsføringsskik. Til sidst har vi de sanktioner, der kan tages i brug ved en erhvervsdrivendes overtrædelse af markedsføringsloven bestemmelser, og her tilkendes vedkommende erstatning efter dansk rets almindelige regel, altså culpa-reglen. Men da det er svært at bevise et konkret tabs størrelse, er der mulighed for at kræve vederlag, så kompensation for eksempel markedsforstyrrelse. Det er det, vi kunne se i sagen med Novo Nordisk og den franske koncern, hvor den franske koncern søger erstatning, eller rettere sagt vederlag, for tabt omsætning og indtjening.